til at vise, hvad det er, der bestemmer. Slip, mamma! Jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget med dig at gøre. Der bliver holdt bag med dig. Hvor kommer du ud? Der. Og hvor er vi? Vi er fremme i kontaktpunktet. Kan vi få Charlie 1402 til at blinke med lygterne? Hvor er vi 1405 skift?